Okay. Hej, vi genoptager så Kjærkoms julekalender. Men af manglen på fantasi, så er det sådan, at vi bliver nødt til at remixe og tage nogle gamle klip og mixe med nogle nye klip. Og det er sådan lidt dogmestil bliver det. Det bliver råt og uforsøgt. Og det er sådan, at vi er blevet rigtig glade for det her stand-up paddleboard, så der bliver en masse balancetræning og balance-ting på både kajakken og på stand-up paddleboard. Så hvis man vil følge med i det, så kan man abonnere på min YouTube-kanal. Man kan også se det på Facebook fra den 1. december af. Så vi mixer lidt i år. Vi ses. Hej.